Kan du se måger? Nå, nu er skibet der er i himmel lige til højre på os. Det er han da også. Altså... Så er der bare direkte mod eventuelle måger, så der vi kan tage noget loot, og så er det bare det. Du har en slange hernede, der er ved at... Åh, ja. Ryge. Åh, ja, den har det ikke så godt. Den er... den er... Det er en sort slange. Sort det er, mamba. Det er en sort mamba. Nej, noget jeg en, for fuck's sake. I ate raw pork. Oh no. Fuck sake. Åh, du er helt grøn i hovedet. Ja, han gav. Fucker. Jamen nu har jeg offeret mig to gange, så jeg tænker, at du skal prøve det der med den der gun barrel. Powder barrel. Jamen det er ånden. Nu skal vi ind. Jamen de er lige mellem klipperne. Nå, se dem. Hvad er det så, om de sidder fast? Okay, der er ikke brug for harpunen, lad os sige det sådan. De sejler ind i os. Ja. Jamen vi skulle også gerne kunne... Dammit. Okay, det bliver lidt hårdt der. Go. Tror på dig. Gummelok. Jeg kan se, du er nede under. Au! Nå, jeg er døde. Treasured det. Don't exist. Jeg er klar på harpoon. Og så... Yes! Jeg bad. Trækker mig ind. Jeg tager en barrel. Oh, shit. Kom så. Jeg har tabt harpoon. Jeg er ombord. Hvor kæft, han er fuld af vand. Ah! Jeg døde sjovt nok. Okay, det ramte også os en lille bit smule. Hvad så, er vi døde? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været op og kigge. Hvor er han henne? Fik vi ham? Den er jeg styrbord. Er du sikker på, den samme? Ja, det ved jeg ikke. Jeg er boer. Jeg er ombord hos dem. Fed. De kan ikke gøre så meget ved. Ned og kigge. De er ved at synke. Holy crap, jeg undgik lige. En stor motherfucker bjerg. Ow, bitch! Jeg stoler på, du vandt. De skal ikke ramme så mange gange mere. Ingen problem. Ja, problemet er så, at vi har ikke rigtig noget at skyde med. Har vi ikke, har vi ikke nogen bombs? Ja, vi har vist nogle chain shots og måske værk. But not a lot. Vi har sgu da 19 af de der explosives. Awesome. Brug dem. Bang dem. Ooh, nice. Skid! I am. Nu skal vi lige rette op, så vi kommer ind i et bjerg. Jeg ved ikke, om de laver huller, eller om de bare giver sådan noget splash. Damage. Damage. Au, for helvede. Reparerer. Fuck. Nu sejler de det ind i os. Kujon-taktikker!
formodet mig faktisk at kaste en granat over på deres dæk. Ha, fedt! Mega ideal. Jeg ved ikke, om det gør skade, det her. I drejer den forkerte vej. Jamen! Ja, jeg gør mig drej. Jeg skal bare med firebombs afsted. Jeg tror, han går der, gør han ikke der? Jo. Ja. Scuttled. Battle complete. Nice! Der ja, kom det. Der var det. Holy shit, der er meget. Fashion chest. Jeg er igen, rette op igen, rette op igen. Så nu er vi level 2. Hold nu kæft, der er meget. Detach Robo. Hvor fanden er det henne? Jeg har foran mig. Kæft, der er meget. Bare kom af. Ja. Climb into boat. Jeg minder altså lige, så jeg kan bruge harpunen, fordi der er et skib til vores højre. Skeleton. Skyd lige efter båden. Ja, der var noget, der blinkede. Du har noget rødt ude bagved dig, der blinker. Det kan jeg ikke se. Hvad er ned der? Derudaf. Ja, ser det. Hvordan den røde dims? Der! Der er to. Ashen keys. Det var yes. To af. Godt, for ja, vi har tre chests til dem, eller sådan noget. Bingo! Velkommen aboard. En af de gode. Reverse out of E-top. Helt om at styrke. Ah! Hvad fanden var det? Fucker! Det er Megalodon. Sejler vi ind i ham? Nej, han sejler ned ind efter os. Kan du se, om der er noget stik front? Jeg tror, det er en ø. Ja, ø, stik front. Sejl bagbord. Ja. Og der er en stor en. Ja, det er den. Frick. Jeg kan ikke se mere. Vi er også forbi. Jeg kan ikke lige forbi. Ja, der er tanker. Så er vi sikre. Awesome! Find lige et hul. Er vi der? Eller hvad? Ja. Jeg synes, vi er flyttet videre. Ja, der. Der. Walkie, walkie, walkie. Okay. Tag Ashen Chest. Jeg vil se, om du kan sælge den, for jeg tror, det er indholdet, man skal sælge. Det er indholdet. Den er god, den der. It's a good.